Jeg skal da ellers holde sænke, så jeg vil først flytte dig lidt længere ud. Vi starter med at bøje benene her. Et ben og et andet. Så vil jeg flytte sædet lidt længere ud også. Så løfter. Om. Får vi skulder og nakke her. Lægge armen op her på mave og læg. Så den anden, der så vil jeg rulle op på siden. Så kommer benet ud op her, og på mave, og så ud op her. Ja, skulder og hop. På tre kommer du op på siden. Skubber du ind. 1, 2, 3.